Velkommen til Hjembæk Efterskole. På vores efterskole er fællesskab, sammenhold og ordblindhed en vigtig del af hverdagen. Vi vil styrke din faglighed og gøre dig klar til din ungdomsuddannelse. Vores vigtigste fag er dig. Du kan vælge mellem flere forskellige valgfag i løbet af dit skoleår. Vi skifter valgfag 3 gange årligt, så du har mulighed for at prøve både værkstedsfag, sportsfag, kreafag og IT-fag. Vores valgfag er spændende og giver dig viden og får din kreativitet frem. På skolen har du mange muligheder for at være aktiv. I fritiden kan du for eksempel dyrke forskellige slags halsport eller benytte boldbanerne. I fitnessrummet kan du få råd og vejledning til din træning. Du kan også prøve kræfter med vores go-karts. På friluftsområdet er der frisk luft og pandekager over bål. Eller en weekendovernatning i shelteret. Er du til frostgrader og sne, så tager vi også på skilejrskole. Bare rolig, vi skal nok lære dig at stå på ski, hvis du ikke allerede kan i forvejen. På vores gastrolinje laver vi spændende, smagfuld og økologisk mad. Når du er på køkkenholdet, er du med til at vælge menuen. Ring til vores kontor for en rundvisning, eller se mere på vores hjemmeside.